Mit navn er Mathias Lyk, og jeg er her for at præsentere vores projekt fra 8. A på Holbjergskolen. Vi er her for at bevise, hvor slem alkohol er for et problem for unge. Alkohol er et kæmpe problem blandt unge, fordi de drikker og drikker, bliver fulde og fulde, gør dumme ting. Og det er ikke så smart. Men der er også et af de voldsomme problemer ved alkohol, at det er nemt at skaffe. Muligvis for nemt, så vidt som jeg har hørt. Og vi har tænkt os at prøve her i samtlige butikker og se, om vi kan købe alkohol, selv om vi er mindreårige. Og vores rejse så ført os ind i en del af centrum af Herning. Og det er her en busterminalen ligger. En af de lokale butikker, hvor der sælges alkohol. Det viser sig så, at det er centrum for Herning, busterminalen, ikke solgt alkohol til unge. Men det er jo altid en god ting, når det er et samlested for mange unge børn. Nu skal vi i Fakta. Det er så, at Fakta, en af de sådan lidt lokale købmænd, ikke solgt alkohol til børn, der ikke viser ID, som er godt, fordi mindreårige børn ikke får alkohol. Det lykkes så ikke for alle, som åbenbart er en af de mere intelligente butikker, som spørger om ID. Så prøver vi i Sofies kiosk. En mindre kiosk, Sofies kiosk, som ligger inde i gågaden, egentlig også var nemt at købe for. Her ved XY-tank var nemt at købe. Som bevis, det var nemt. Vores undersøgelse viser, at alkohol er meget nemmere at anskaffe, især her i Herning. 3 ud af 6 af de udvalgte butikker, vi har valgt, har solgt os alkohol uden nogen som helst problemer. Det viser bare for eksempel en måske 10-13-årig ung pige kan gå ind og købe alkohol. Eller mand. Det er sådan set lige meget. Og så har vi så en gæst i studiet. Jamen, hej Mathias. Det siges, at du er professor i alkohol og unge, der misbruger den. Ja, det er rigtigt, og det har taget mange års undersøgelser og at bevise, at unge, de egentlig ikke har godt af alt den alkohol. De skulle hellere vente til de blev større og mere. Jeg vil bare sige til alle jer unge, der ser med her, hold jer væk fra alkohol, hold jer væk fra stoffer, for det er ikke rigtigt. Tak til Mathias, som er professor i alkohol og psykolog i unge. Ja, det var så slutningen på vores projekt om alkohol. Ved alle, at alkohol det er et stort problem blandt unge, og vi vil se, hvor nemt det er at skaffe alkohol. Så vi vil lade være med at grine, eller så smart. At alkohol er et kæmpe problem blandt unge. Og i vores undersøgelse vil vi prøve. Den bil, den larmer. Vi ved alle, at alkohol er et enormt problem blandt unge. Og jeg får solen i øjnene og kan ikke huske, hvad jeg skal sige lige nu. Vores undersøgelse har vist, at alkohol på nogle områder er mennesker. Det vil sige unge fra muligvis en 13 år plus skabstil. Faktisk 3 ud af 6. Vores undersøgelse beviste, at alkohol er mennesker på nogle områder. Faktisk 6 ud af 3 butikker, de har ansøgt. Nej. Vores undersøgelse beviste, at alkohol er nemmere at anskaffe på nogle områder. Faktisk 3 ud af 6 butikker kan vi anskaffe alkohol i. Selvom jeg ikke køber en kun af 14 år. Det vil sige, at muligvis i 13 år sagtens bliver alkohol, som får unge til at gøre rimelig dumme ting. Det er jo ikke så smart. Faktisk, vores undersøgelse af alkohol bevist, at alkohol kan være nemt at anskaffe på